Sonja har været på rådgivningskursus hos Numo. Hun er vækstoprådgiver for kvinder med psykiske lidelser i Esbjerg. Allerede efter nogle måneder er der sket store forandringer med kvinderne, både på vægten og med deres psykiske tilstand. Og opskriften er enkel, hvis man spørger Sonja. Jeg har ikke brug for at komme og være ekspert, fordi de er eksperterne i deres eget liv. Og så skal jeg hjælpe dem med at finde nogle gode løsninger til, hvordan de kan forandre det, de gerne vil forandre. Vækstopgrupperne startede med snak rundt om bordet i kommunens lokaler. Jeg synes ikke rigtigt, at vi kom nogen steder med det. Vi kan godt sidde og snakke om tingene, men er enormt langt fra at snakke om tingene, så til at de kunne gå hjem og gøre det. Fordi deres hoveder er fyldt af så mange andre ting også. I stedet for at sidde og snakke om sund kost og sådan noget, skal vi gå over og se i Superbrugsen, hvad de egentlig har at byde på. Jamen, hvis man nu kun har overskud til at lave færdigretter, hvad kunne man så finde af sunde alternativer i stedet for sådan nogle færdiglavede pizzaer? Ja. 120 kalorier i. Ingen fedt, vel? Ej, lige før jeg vil have sådan en med. Og så er det jo så udviklet sig til, at vi skulle lave lidt mad sammen også. Og de har selv foreslået, at det godt kunne være hjemme hos dem på skift. Og det, der fungerer, det er det, vi gør i praksis. Altså når vi laver mad sammen, og når vi kigger på varer, når vi handler ind sammen, når vi laver noget motion sammen, jeg synes, det er det, der virker. Sonja har fået skabt en tillid, hvor der også er plads til andet end at tale om vægttab. Nu har jeg været hjemme i deres forskellige hjem og set det. Jeg har set billeder af dem som unge piger også. Og de har jo været unge piger på 45-50 kilo og har dyrket gymnastik. 2 af dem har været på idrætsefterskole og har været til 30 gymnastikopvisninger om året. Og så pludselig kan man ikke noget mere som i starten af 20'erne. Jeg starter bare. Hvis de er overvægtige, så isolerer de sig jo endnu mere. Og det er jo endnu en grund til at blive hjemme og ikke blive set af andre. De bliver endnu mere deprimeret, og det er endnu en grund til at trøste og spise, så man faktisk bare bliver større og større. Kvinderne har prøvet masser af slankekurer, men har taget på igen. Derfor giver det god mening for Sonja først at koncentrere sig om vægtstop. Og man kan se for de piger her, som har lagt sig rigtig mange kilo ud, bare på et par år, så kan man sige, at hvis ikke de havde fået stoppet vægten, hvor ville den så havne henne? Så kunne det jo være, at det var 25 kilo ekstra om 2 år. Så det at stoppe vægten, det er jo enormt sundhedsfremmende for dem.